Kommer der sådan nogle gamle minder op, mens du sidder herfra? Nej, det jeg spekulerer på, det er, at da tyskerne forsvandt, ja, så opdagede vi, at de havde lavet skydeøvelser inde i gymnastiksalen. Nå. Man kunne se, at der var skud på bundene. Okay. Men det er ikke sikkert, at det eksisterer mere. Og der fik vi så at vide, at det var nogle fremmede køretøjer, der kørte forbi ude på vejen. Ja. Og det var nogle fremmede maskiner, der lå og gjorde luften nu til. Blev du bange for krigen? Nej, man er altid lidt spændt på det. Det er man da. Det er altid spændende at se, om der sker noget. Om der er nogen, der bliver dræbt. Ja. Jeg tager lige et vy. Og de gamle bygninger. Du siger, det ligner sig selv med Aulaen derovre. Hvor farfar han spillede violin om morgenen. Ja. Og stak dem, der kom for sent et par på hovedet, har jeg hørt. Nej, det har jeg aldrig set. Ja. Er det der mad, som skal spises nu? Det er en ostemad. Nej, hvor lækker. Den er til dig. Det er en del af... det er en del af... Ja, papiret skal man. Papiret kan man selvfølgelig også spise med. Ja, men nu er du også færdig med at skal lave madpakke til dine børn. Det er klart. Skal jeg lave madpakke til min far nu? Ja, god idé. Nej. Jeg vil gerne høre noget mere om barndommen herude i Glimt. Det er jo fag her, det tror jeg. Det er jo oppe i nærheden af kirken, der gamle skole. Det er det for. Den barndom, man husker, hvor man var hen og kløde grisen og sådan noget. Hen og hvad? Og kløde grisen, for der var et gård ved siden af en grisestand. Hvad har jeg været? 7, 8, 9 år. Da vi flyttede op fra. Så de første skoleår, de har foregået derhen. Du må gerne tage æble. Ja. Men jeg nåede at tisse, inden jeg skulle stå. Altså i dag? Ja. Det havde været lidt sjovt, hvis der var gået 9 år, hvor du havde gået og holdt dig. Hvad lavede farmor? Farfar var skoleleder. Hun passede bedriften. Hun ordnede alt det andet. Det som farfar ikke kunne ordne. Og hvad lavede I? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg ved i hvert fald, at der blev læst mange lektier en gang. Jeg husker Frode. Kan du huske Frode? Ja, da jeg havde hjulpet ham. Ja. Med at... Var det hestene, der løb løbsk eller sådan noget? Det var det. Og så spillede de vognen fuldstændig alt og løb herud på vejen. Før de blev fanget. Det er en frygtelig tid. Skal jeg fortælle noget mere, far, om stedet her? Fordi om et øjeblik er vi her ikke mere.
Jens Hansen fra Munksegård, han boede op i det her hus, vi sidder og kigger på. Ja, det er rigtigt. Han havde fået sin eget værelse, og han skulle op ad trapperne. Det var besværligt for ham. Han var glad for min første kæreste. En, der hed Elin. Og han ville gerne have været kæreste med hende i stedet for dig. Ja, det havde været fint. Og sådan var det også med min mor. Hun ville også hellere have haft en anden. Men så blev det så din mor, der faldt for overkommando. Jeg tror ikke, hun var særlig, skal vi sige, kritisk med hensyn til, hvad folk skulle gøre. Det var sådan set mig, der havde kommando. Men dengang jeg blev indlagt og gik til nerveundervisning, der kom jeg så på ekstra hold nede på Sankt Hans, og der kom Elin og besøgte mig dernede på hospitalet. Ja. Så der synes de, at det så meget lyst og lovende ud. Men jeg har ikke fået noget sted på stadigvæk. Men sådan noget, det lægger lægerne meget vægt på, at der er lidt gang i det. I kærlighedslivet. Skal jeg smide noget af det der væk? Nej, det tager vi bare med, når vi går. Du har... Og ja, du kan tømme den der, og så kan du tage den krog der. Fortsat dig og Elins forhold, eller var det slut? Nej, det var fortsat ikke. Der var en periode, hvor, hvor jeg gerne ville skifte ringen ud. Og det var ikke så godt, men min mor synes, det var godt. Altid så kunne vi da komme af med de der møgringer. Nå, men altså Elin var ikke i kridthuset hos farmor, altså hos din mor? Nej. Nej. Men du var forelsket hende? Nå, ja. I mangel af bedre, så. Nå, så okay, det var med den på. Hun var lækker, eller hvad? Ja, ja. Gode bryster. Ja. Var hun forelsket i dig, tror du? Ja, ja, det tror jeg nok. Det var, ja. Hun havde jo nogle andre, som hun også havde i kikkerne. Så lidt kærlighed var der da. Du husker ikke, at... Nej. Var det simpelthen problematisk at være forelsket, når du havde så mange ting at slås med selv? Eller? Kan du huske noget om, hvordan det var? Det kan jo godt samtidig være svært at få plads til andre, hvis man... Det er med Victoria, som det kommer. Men det var så en pæn dag, at hun lige fra kom ind på mit syge sted og besøgte mig. Ja. Så jeg har en bog, som hun har skrevet navn i. Og det skulle være en morsom bog. Og derfor så handlede den vist nok om Storm P. Det lyder lidt som om, at der er noget, du fortryder lidt. Hun kom og besøgte dig og var forelsket i dig. Ja, men... fordi jeg kan jo ikke forstå, at nu har jeg været der i 4 måneder, og så var hun den eneste, der kom. Men forældrene, de gjorde det. De kørte rundt med mig.
Det kan de jo så ikke gøre nu. Nu er de væk. Ja. Nu er det mig, der skal trækkes med dig. Ja. Helene har også været der allerede og snakket om, hvordan jeg kunne tænke mig at bo, når jeg skulle flytte væk herfra. Mm. Det er jo ikke aktuelt i øjeblikket. Vi må hen og se på det der harput, som min far har lavet. Ja, lad os prøve at gå derhen. Ja, ja, der lander jeg på ned. De står dejligt fast i stole eller bord. Familiespejlet. Der hænger det spejl derinde. Og der er trappen, som flytter op af. Ja. Til bedstefars. Ja, så den Hans Hansen skulle op af. Se, jeg har det altså ikke på lampen i mig. Nej. Deroppe, det var nok i højre. Og tagen. Ja. Der stillede de sig op, når de havde alle bundens bryllupsdag og sådan noget. Ja. Så stod de der og blev hyldet. Ja, ja. Af alle bilerne. Ja. Jeg har fået nye skruerasser, så er det ikke så nemt. Nej, de... Så er det ikke så nemt at styre balancen. Tænk, det gamle birketræ, det står der endnu. Jeg har lige læst et sted, at birkesaft på denne her årstid, det skulle være fantastisk sol. Så det vil jeg kigge på, om vi har det, siger birkedrik. Og der er kun et enkelt birketræ tilbage. Så er der godt. Sygeophold. Der hjalp din far der med? Der hjalp min far med at få lavet noget der, så vi kunne ligesom bruge kræfterne af det. Ja. Det var den her allé. Jeg kan huske, der var Mirabella. Eller det er der jo stadigvæk. Nå, det kan jeg. Nu er de sprunget ud, Martin. Er det tjørneblomster? Jeg må få nogle fine billeder derude. Det er samme flot. Se, Ola, den farve der. Det der er viola. Ja, det kunne godt se ud som violer. Jo. Den der farve. Tænk, der er en sang, der handler om violer. Langsomt fødes mor og datter ud i skoven trin for trin. Farverne kun pigen fatter. Hendes mor er blind. Der kan være sorg. Og hun ledes af den lille, som fortæller, hvad hun ser. Pludselig står barnet stille. Er det en stor idrætsplads? Der har også engang været en stor løbebane rundt om. Ja, der er sygehelikopteren igen. Der er ikke engang en stor fodboldbane mere. Det havde de dengang, da jeg var. Det er da en stor fodboldbane, det her. Ja, men rådene, de ligger jo hudder til bøder der. Hvad gjorde I så? Det er fordi, der... Vi inviterede folk i skoler fra omvejen til at komme og spille med os. Ja. Det kunne jeg jo have. Men jeg var opdraget til kun at spille håndbold. Nå, du var håndboldspiller? Ja. Det var meget, jeg ikke ved om dig. Ja, håndboldspiller.
Vi havde en lille træningsbane nede ved Langva. Og så blev Langva Danmarksmester. Men det var altså desværre lige efter, at jeg var færdig. Jeg kan huske det her sted. Der lå sådan nogle askedynger, kan det passe? Hvor man skulle holde sig fra at gå op, fordi der lå gløder ned i. Det har så været sådan hans aften. Kan det ikke passe, det fordi det har været kulfyret? Nej, det er ikke. Har det ikke været et kraftvarmeværk, det der lille hus? Det der lille hus, det. Ja. Ja, det er en dieselmotor, der kørte på det. Ja. Var det den allé, dig og far gik og dig og farfar, eller Viggo? Ja, ja, han var så flink. Du stod en gammel bondemand. Ja, han kom ude fra Svorskøv. Nej, han kom ude fra noget, der hedder Ågerup. Ågerup, ja. Og det var jo et husmandssted, hvor han skulle stå til rådighed sammen med sin bror. Skal vi tilbage til stedet? Ja, det er jo fuldstændig op. Her var der en kyllingtrappe. Jeg kan ikke finde mit loftetag. Nå. Det er en gammel mand, han kan ikke finde mig. Det er nok hernede. Det er det nok. Skal vi gå tilbage til bilen? Ja, lad os godt. Jeg har nok kunnet putte det med i posen her. Det var en alternativ skovtur. Der er flere skolebørn, der kører det hjælp. Kører det hjælp, der går der den trafik. Ja. Det var sjovt, vi var herude den 9. april. Ja, ikke? Ja. Det skal vi lige have noteret i dagbogen. Ja. Hvad var jeg den 9. april 1940? Der var jeg 9 år gammel. Der var du 9 år gammel. Der var du 8 år gammel. Er det her, vi skal videre? Ja, det er her, vi går ind.